op og kande om fødselsdag. Flot indpakning. Flot papir, flot bånd. Og til folk i alle aldre. Ja. Der er fødselsdag hos Kop og Kande med for eksempel Damaskdu 199,95 eller Provence Grydesæt til 799,95. Er der andet, vi kan hjælpe med, så spørg og få svar hos Kop og Kande.